Vi har så funktionen f af x er lige med e i kx'ene, og det er så det samme som f af x er lige med a i x'ene, og det skal vi så bevise. Først kan vi se, at e i kx det er det samme som e parentes k i x, som er det samme som a i x. Og vi ved, at e i kx er det samme som e i parentes k i x, som jeg sagde lige før. Og vi kan så sige, at eftersom at der er et x ved begge, så kan vi fjerne det x ved begge steder. Og så får vi så a er lige e i k'ene. Og så har vi så et eksempel på det her, hvor man sætter jeg sætter så mit 0,2 ind, og, altså jeg opløfter e i 0,2 x, og det er jo, altså det er så det giver en e i 0,2 i x, og det giver så 1,9914 i x. Og så hvis jeg for eksempel har 2 i x, og så kan jeg så sige, at her har jeg så 2 i x, så er 2 altså mit a, som jeg opløfter i x, og den vil jeg så gerne omskrive til e i kx, fordi vi ved, at det er det samme som a i x. Og for at gøre det, så skal jeg så finde ud af, hvad k er, og det gør jeg ved at isolere k i a i e i k'en. Og det gør man så ved at tage logaritmen af funktionen, så den hedder ln af a er lige med ln af e i k'ene. Og de normale logaritmer regneregler siger, at jeg må rykke eksponenten ned foran. Og det gør så, at jeg får ln i a'ene er lige med ln af e i k'ene. Og ln til e, det er så lige med 1, og dermed er det bare ln af a. Og så kan jeg så skrive e i kx i første er lige med k gange e i kx. Og nu vil vi så bruge tretrinsreglen ved funktionen e opløftet i kx. Og det første vi gør, det er at finde sekantdelingen, differentialkoefficienten. Næste vil vi reducere, og det tredje vil vi bestemme grænseværdien for delta x går med 0. For at finde sekantens helling skal vi bruge denne formel. For at bruge den formel skal vi indsætte vores givne formel e opløftet i kx, og erstatte x med x plus delta x og x med x. Derefter ophæver vi parentesen og ganger k ind i parentesen. Så skriver vi vores k opløftet i k x plus k delta x, så vi får k opløftet i kx gange med e opløftet i k delta x minus e opløftet i kx. Derefter opstiller vi en parentes, så vi får e opløftet i kx sat uden for en parentes og får dette resultat. Næste trin er at reducere. Så nu opstiller vi en funktion, så når vi dividerer med delta x, ved at vi dividerer med delta x, kan vi sætte vores funktion op, sådan at vi ganger med k opløftet i kx uden for parentesen. Og nu vil vi gange med k i både tæller og nævner, sådan at k gange delta x i nævneren til at ligne, så vi får k gange delta x i nævneren til at ligne k gange delta x i tælleren. Og så ganger vi med k i tælleren, kan man skrive k gange e opløftet i delta x, for det er det samme. Nu vil vi erstatte vores k delta x med bogstavet h, og når delta x går mod 0, så går h også mod 0. Det ser nu sådan her ud.
hvor vi erstatter k gange delta x med h, og vi kan nu omskrive endnu en gang, sådan at vi bliver klar ved, hvad der sker, når 0 gange med 0 plus h er det samme, og e opløftet i 0 er 1, og alt opløftet i 1 er, eller alt opløftet i 0 er 1. Nu skal vi så bestemme grænseværdien for x, eller delta x, gående med 0. Og lim, det skriver vi, og det betyder grænseværdien af x, eller delta f, divideret med delta x, for delta x gående med 0. Og det skriver vi også sådan der, med at have vores tidligere formel stillet ind for delta f divideret med delta x. Delta x påvirker ikke k gange med i opløftet i kx, derfor kan vi flytte den uden for vores limparentes, vores grænseværdi, og lim, det er lig med 1, og derfor kan vi skrive k gange k opløftet i k x'te, og så har vi bevist ved hjælp af 3-reglen. Så har vi så øvelse 6,4, som vi skulle lave, som hedder E. coli. Og det første punkt, det er, at vi skal bestemme fordoblingstiden for E. coli. Så kigger vi så på den formel, der er for fordoblingstid, som hedder T2. Og den skrives med ln af 2 divideret med ln af A. Og så skal vi bestemme en forskrift for bakterievæksten. Og vi har fået nogle datatal oplyst i vores opgave. Og dem har vi så sat ind i Excel, så vi har kunne lave en tendenslinje, og det er sådan en eksponentiel funktion, som vi har lavet tendenslinjen for. Så det næste punkt i vores opgave, det er, at vi skal bestemme en forskrift for væksthastigheden. Og det gør man ved at tage vores nylig fundet formel for vores eksponentielle funktion, og så differentierer vi den. Og det giver så 2,77e opløftet i 0,0277 i x'te. Efter det skal vi så finde væksthastigheden efter 25 minutter. Og derfor erstatter vi x med 25 og regner det ud, og så får vi 5,53642 bakterier per minut. Derefter beregner vi væksthastigheden efter 360 minutters forløb. Og derfor erstatter vi x med 360, regner det ud og får resultatet 59.328,6 bakterier per minut.